Hej alle sammen, i dag skal vi spille Competitive med August og Pine, jeg kan ikke huske, hvad du hedder. Ja, det er lang tid siden. Hvad hedder du? Benjamin. Benjamin. Og jeg er rigtig slottet. Jeg er mega slottet, så jeg har ikke webcam på. Hvem går og kommer lige bag mig? Så det kan godt være, at jeg ikke taler lige som jeg plejer. Nej, det er der ikke. Fordi jeg er mega slottet. Det er mega slottet. Det lyder til, at det kommer af. Oh. Nej, der er jo ikke noget af. Nej. Det lyder ikke til det af. Nej, der var en B, jeg så ikke. Hvorfor der ikke der? Ja, det var der ikke der. Jeg hørte om det er B. HP. Nice. One dead. Der er en mere dog. Okay, jeg går behind. Gå bag. Så. Get flicked. Flick ham. Den er lige her. Nå, mit kill. Så, ja, MVP til Pine. Øv, jeg havde det. Jeg har fortjent den, mand. Nej, jeg fik kun 2 kills. Jeg køber også. Jeg fik kun 1. Der var ikke engang nogen. Jeg køber bare en Blaze. Jeg går bare en Gumbi. Ej, gå midt. Jeg tror ikke, der kommer noget. Jeg fik Palace. Det hedder ikke Palace, det hedder Apps. Apps. It's A. I think A, ja. Oh no. What? Sidste er web, tror jeg. Last pause. Pause last. Ballist. Yes! Nice, nice. Jeg gjorde min sens sygt lav, efter jeg spillede mere, masser af Fortnite, så har jeg haft en sygt lav sens. Så nu skal den også være lav CS. Hvad er din sens nu? Hvad var den før? Før var den, hvad, jeg kan lige kigge, nej. Lige nu er den på 1,98, og før var den på 2,50, tror jeg. Så meget! Har du så meget? Hvad har du den på? Nå, det kan være, du har en høj DPI. Jeg tror, jeg har en. Tror du har en høj DPI? Something A. Something. Nice. Something A. Midt. Underground. Underground! Nå, han var underground. Motherfucker. I think they go B. B. Ramp. Yep, what? I mid, one mid. One connected. There are two on A. Nice, two A. One landing. Nice. Skill. Synes jeg virkelig, at mus virker nogle gange ikke, når jeg bevæger mig. Just defuse. Ninja defusion. Prøv at du har ninja defuse. Nej, fake defuse, fake it. Nice! Godt lavet. Åh, Pine. Yes. MVP igen, eller hvad? Yeah. Jeg har også en MVP, lol. Jeg har ikke en MVP. Kan du droppe Avid for F4? Jeg kan droppe dem for en... Okay, fuck det. Yeah. Men så, men jeg vil altså også godt have den i, jeg vil også godt være evig i det her game, fordi at jeg plejer at være det. Fordi jeg flikker lige med en IK. Can one go B, please? Jeg går B, jeg kan godt klare det. Tror jeg. Er der noget midt, Aljo? Ja. Nice. Yep. Det var der vist. Jeg kommer B. Nej. Sikker. Ja, jeg kan se ud.
Jeg nader, jeg nader. Easy peasy, okay. Level skrisi. Hvor har du fået 2 kills? No, what? Under! It's under. Underground, yes. Underground. What? Jeg har ramt ham. Nej, jeg er under. Jeg ramt ham, what? Jeg kan se noget. Kan jeg få AK'en? Det kan være, der er AK. Jeg er top. Go i. Yes. Du kan godt slå mig endelig. Jeg vil have en AK. End en AVP. Kan nogen drop me? Jeg kan godt holde, hvad skal du have? Nej, det er gul. Nej, han der, han der. Yellow, kan du drop? Please. Åh, man. Tak. Han er bare sådan en... Nu. Waterbait. Waterbait. Noget midt. Pink HP. Så fik Carlos. To balls, to balls. Fik en midt. Oh, one pass! Top A, please! Come on. What, man? Come on. Jeg skal... Først, ja! Jeg skal ikke have M4S mere! Jeg skal aldrig have M4S. Nice. Kom nu, mand! Hvordan? Hvorfor kommer han ikke? Åh, oh, nice try. Jeg vidste, der var en... hvad hedder det? Jeg vidste, der var en i... Yellow, please. Hvad kalder man det der? Hvad nu, man kalder det? A window. Hvad der var en sniper window. I knew it. Kører vi IK? Ja. Yeah. Undtager ham der, han dør bare. Her, jeg godt bare pistoler. Nå, men jeg har dog. Ja, jeg kan godt lide UMP. USP. B! Bare gå A, seriøst. Bare push A, fordi det er alligevel fra Nico. Der er sikkert nogen pallers. Den sagde 1. Bare ud til Vicky. Bare ud til Vicky. Bare ud til What? Nice. Info. It's mid. Connector. Connector. Mid. Yeah, one mid. Up. Top mid, top mid. Flashbang. What? Nope. Han er midt, hvad så? I know. Skill! Jo. Fuck, hvor er de lort, mand. Seriøst, da jeg lige kommet tilbage for at ikke have spillet i lang tid, så får jeg lige... Ja, en dag siden. Hvad? Jeg kan godt... En dag siden. Og inden det, så havde jeg ikke spillet i en måned. Det vil jeg gerne lige sige. Ja, det har jeg altså ikke spillet. Jeg kan godt droppe dig nu. Ja, tak. Jeg har ikke spillet i en måned, så det er dejligt at være tilbage. Nå, undskyld lige næsser. Ej, kan du lige komme ned med B? Nej, jeg er lige så. Prøv at kigge midt, og så når du er færdig der, så kom. De smukker alt muligt midt. Træs rundt der. B, så B. Skal ikke B i midt? Klart. Something, apps. Der er meget under. I godt kom under. Nej, connector! Connector! Ah, jeg tror du var midt! Er det? Det er i hvert fald af. HP, Tom. Venstre. One flint. Det ved jeg ikke, se det, tror jeg. Den flint B.
Nej, nej. Gör den. Smoke. Åh, oh, selvfølgelig står han der. Åh! Åh, så vil jeg have for, så står han der. Har I nok pils til at købe? Nope. Jeg vil droppe min pistoler. Ja, lige droppe det. Må jeg få en deal? Nope. Ja. Åh, okay, væk. Jeg må købe, og jeg bare sådan, så jeg ikke bruger alle mine penge. Kommer du bag med mig simpel? Ja. Spog. Something else. Oh, app, sorry. Power. Yeah, I know. Power, say. I går under. Ja, jeg kan høre. Pass. Ja, det er de. Power. Så hjælper han. One dead mid. Oh, one top mid, one top mid. He's so low. Ow. One under. Under and top mid. Jeg vidste, der var en under, men jeg vidste også godt, der var en top mid. Hvad er det? Oi. Nej, så lad. Han er ikke for sej. Han er gået. Han er grib. Hvad så? Du skal kigge i det der spot, når okay, du går den over. Jeg kan ikke have en pistol. Jeg klarer den uden en pistol. Du har kittet. Later. Han står inde i toilet, sikkert. Toilet? Ja. Fuse. Han står toilet. Han står markedet. Og det er fuse. Lord! Jeg vidste det. Jamen, man tænkte det nok. Ja, men han står der hver gang, så det er bare... Everybody stack A, it's gonna be A. Det bliver A hver runde. Ellers skal vi stack A. Ja, stack A. Maybe we won't go A, B, no mid, I think. Bare lige. Flasher! Au, mother flasher. Nej. Jeg har hørt masse. Ja, okay. Vi holder connector. Ej, så fucking god. Så hjælp! Drop dem. Jeg kan ikke komme op på det der ting der. Ej, jeg skadede dem 94. Løst? Yep. Oliver, vil du droppe en deal? Ej, det var en god deal. Jeg har en god idé. Pina, ID rush. Ikke skal jeg rush? Nej, skal jeg flash for dig? Jeg rusher Thales. Det må du gerne. Bare vent, bare vent, Oliver. Jeg siger til, okay? 3... Ej, 5... 4... 3, 2, 1, nu. Ej, så får 32. Hvad? Hvad chancen? Nice. Jeg spillede den der. Orange, go away, go away. B, mener du? B, sorry. B, go B. Someone. One, mid. Connector, connector. Jeg vidste! Åh, oh, lol, har du lige fået 3 kills? One connector. He's going B. Bare ignorer ham. Maybe under. Coming under. Go B. Go B, please. Kitchen. So, oh, nice. Nice, nice. 4 kills. Jeg burde få MVP. What? Jeg fik ikke engang MVP! Slot, det var fire defuses. Ikke skid bare. Hvad var det? For defusing the bomb, lol. Det var det godt.
I'll go mid. I got an SGG. Okay, hver gang at jeg ikke har penge, så køber jeg en UMP, fordi jeg er sindssygt med UMP i dag. Hver gang hvad? Jeg ikke har mange penge. Jeg skal bare komme her. One hit mid. One dead mid. One palace. Det hører masser. Palace. Nej. Og hvad? Palace. Bare gå bag ham. Palace. Han kommer nu. Palace. De er 100% palace. Der er en M4S på gulvet. Det er lidt bedre end Galil. I got bomb, guys. I'm dead, guys. Her er han pælles. Han død. Ej. Han sealede lige. Nice. Hvad skal jeg købe? Jeg køber M4. Der lå en AK der. Fuck, hvor skulle jeg tage den. Byt! Så hvor? Så byt! Nej, jeg vil hellere en AK. Do you can I get AK for AVP? Orange? No. Okay. Let's make this Regis rain. What rain are you? Orange. Throwing smoke! Egen. One dead. Check web. Going under. Thank you. Ew. I'll hold on there. Jeg rusher. Nej, det går ikke. Hey, hey. Nej, bump mig. Det bump mig spil. Jamen han går B nu, der var bare en på en. Nej, en. En ram? Nej, van. Oh. Fuck, jeg skulle lige tro, jeg troede lige det var fucking forhold. Så jeg skulle lige sætte og bygge en stær op. What? Har du spillet? Jeg spiller alt for meget Fortnite, det er derfor jeg ikke har spillet CS så lang tid. Fordi jeg synes Fortnite lige var sjovere. Jeg spillede alt for meget CS i træk, så skal man begynder man nogle gange på nogle nye spil, som er sjovere, hvis I kender det. Yeah. Jeg kan nu bedst lide CS. Ja, men jeg spiller også stadig CS. Jeg gider ikke at miste mit rank lige nu, men altså... Jeg kan godt lide at spille. Ej, vi carrier da godt nok, han er orange, når... Ja, det gør ikke. Hey. Nice. Nej! Der er en B. Åh, oh, der er en, der flasher. Oh my. I'm right. I bor et B. One dead. Nice. Nå, jeg kunne næsten ikke se ham ind i den der mand. Fischer. Han kommer nu. Åh, jeg troede lige, det var en anden. Måske går de B. Tror de går B. Nope, nej, Pallas. Kom, hvorfor holder han ikke? Fordi det ikke er A. B. Just defuse. Nice. Defuse, just defuse. Last palace. I'm defusing the bomb. Fuck. Det bliver bare sindssygt, tror jeg, på hans hold. Han fik fuck. Og nu fik ingen. Okay, han defuser os bomben. Ja.
Er der nogen, der har bygget en A eller en orb for? Ja, jeg vil godt. For... Nå, er du her? Jeg har godt tænkt mig en AK. Eller en orb for en 4. Nå, nej, okay, jeg har ikke. Jeg gider ikke at have en, en 4. Og gå med. Martinus Worship Beach. I think red. Jeg kan høre masser af red. Under. We got bomb under. Bomb under. Throwing a grenade. One more dead. One more dead. One mid. Hvorfor står de bare FK? Nice. I got MVP under. Skal... Nej, jeg tager min AK. Jeg skal have den AK nu. Ja, yeah, AK er mit et og alt. Seriøst, det er det. Kan du MVP, Yellow? Hvis det er last skal jeg drop dig? Skal jeg droppe dig? Ah. Yay! Ej, please. Vi har hui, jeg kan give pisse dig. Ja, hold jo. Ja, det er lige ved sidste... Eller, hvis det bliver sidste runde, så... Jeg kan lige så godt lige bruge nogle penge. Jeg har 700, nice. Der er en mere med. Okay, nice. Throwing flash. One more mid. Jeg tror, vi har taget den runde. Ja, det siger du ikke. Nej, hvad er en dodge? No scope. Ej, okay, han... 10 HP! Okay, sådan der. MVP, jeg fik lige 4K, gjorde jeg ikke? Ja, jo, 3K. Jeg fik 4K sidste runde. Jeg fik 3 eller 4, jeg tror jeg fik 4. Nej, fik jeg ikke 4 på den her runde? Nej, okay. Ja! Du fik okay, 3! Okay, hjælp mig! Du fik 3! Gå vi. Ja, ja. Gå vi, guys. Okay, godt lavet, gutter. Good half, altså. Det synes jeg. Den ser dyd af, ja. Men har du ikke også været i MG2, Tyler Pine, Benjamin? Jo. Jeg har altid været... Jeg har klaret mig op for guld nu, eller Silver Elite. Så har jeg klaret mig op til guld i NM, og så er jeg stoppet. Jeg har klaret mig for Silver et eller andet. Jeg har klaret mig for Silver 3. Måned, jeg startede... Jeg blev Silver 3 lige med det samme. Hmm. Jeg spillede så godt i start. Seriøst, jeg blev bare instant dinget. He's going to see it. Jeg er one kitchen, nice. Nej! Kitchen. Short. Last nice. Kitchen. Last kitchen. Nice. Good job, guys. Good job, guys. Short. Tag lige en lille... Jeg tager lidt UAP. UAP. Pine, kan vi bytte? No. Jo, her. Og så... NEJ! Han tog den. Oh my god, give me an AK. Dude. Orange, I didn't drop it to you. Orange, give me an AK. Drop me. Nice, thank you. Jeg synes, du pækker. Skadet nogen? Ja, 1% armor. Og stairs. Au, stairs. Eller ja, der. Under palace. Hvorfor fik jeg ham væk? Under palace. Fordi du sprayede lidt dårligt. Ja, det siger du ikke. My spray was so bad. Hvis jeg bare havde fået ham der, ikke? Jeg er død for connect, ikke? Hvad betyder en NT? Nice try. Nå. Ja, okay, det kunne være nice sagt. Nice try. Nice try. Du vil ikke bare lave en eco rush, ikke? Ja. Jeg køber UMP. Eco UMP, den er for OP. Jeg har ikke råd. Den burde nerfes. Fordi den er så OP. Olio? Nej, det var ikke dig. Det var det gule. Jeg troede lige, du var gul. Der var ikke noget. Jeg har taget min McTain. I en fighter. Au. Ej, han er virkelig low. Jeg skadede den. Han er død. Plant. Der er ingen på side. Orange plants. One stairs. Ej, han er sådan... Jeg tror, han dog vil sige sig.
Et CT. Der er en jungle. Der er en FA, der er en der til... Under, under. Ej, hvorfor siger du ikke det lidt før? Der er en under palace. Jeg sagde under, under. Seriøst, oh my god. Jeg kunne ikke tage det der. Nå, men det er ikke til dig, jeg var bare... Jeg stod et lortet sted. Det var lidt for sent, det der under. Jeg ved, jeg kan ikke huske, hvad det hed. Come on, team. Jamen, jeg vidste godt... Vi carry jo de der to. Mhm. Okay, bare køb, bare køb. Hvem? Just bare hang away. Hvem carrier? Gormit, Gormit. Os. Okay, fine. Okay, go. Vi carry jo... Gul. Orange. I'm connector. Connector. Ej, dårligt. Smoke jungle, please. Yes. Okay, hvad sker der? One shot, one shot. Nice. Go, go, go. Matt, go, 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 go. Two mid. One low. Ow. Van. Hvad sker der for os, mand? Det ved jeg ikke. Der er ikke nogen planer, så dør bare alle. Vi skal bare skyde dem. Vi dør en efter en. Okay, please. Now we're just holding us back instead of rushing. Jeg var i gang med plant. Og så dør alle. Åbenbart. Vi har 2 minutter. Orange har 8 kills. Come on, Orange. You are noob. You are silver one. Go away, go away. Are you silver? Go away. Orange. Go away. Yellow, go away. Are you boosted? Hvordan kan man have 8 kills efter 19 runder? One under. Nice. Oh, one dead under and one more under. He got under palace. Why are you not just going with us, yellow? You're just dying. Now we're losing this round. Okay, he's dead under. Nice. Okay, nu viser jeg... Hold CT! Hold CT. One stairs. Nej, nej, men CT. CT. Stairs. Nice. One CT. Nice! Lol! Nice. Easy. Through the smoke. Nice. Fuck, det var sygt, det lol. Må jeg få et drop? Yeah. Nope, I go can't. Go be fast, please. Nej, men go, okay. Go, go. Fast. Check. B. Fuck A. Let's go. Skal vi have top? Ja, vi kan gå B, og så vi kan finde. Russian, tror jeg. Nej! One underground. Come on! Hold under. Han kommer nu. Nice. Åh, oh, Jesus, hvad er man gået ind for? Side A. Side B. Nej! Behind. Why are you all just dying? Why are you going under? Okay. Det tilter mig helt vildt, det her. Jeg skal have Chewbacca 95. EK. No one buy. Look, Orange, now you have no money to the next round. Force. No, don't force. You could buy an EK. You can buy and then we're just going to carry you. You rush him. Måske. Hold lige bagfra. Jungle. Det var lortet flæster, jeg har været. One pushing up. Head. Kill steal. Ej, come on, stairs. Han er død under. Got a clutch, baby. Er der en under? Stairs. Nej, det er der ikke, det er der ikke. Hvordan kan vi? Gul, de er så lort, orange! All by.
Yellow, are you silver? Yes. They are all silver. Yes, you're silver. Let's go! You just get the top board. An orange? Yeah. Come on, guys. We can do this. We can do this. Three rounds more. Okay? No, flash. Don't go under. Don't go under. Fresh. Okay? Just don't peek. Aren't you stupid, mate? You're stupid. I said no. Don't go under. You're so stupid. Yellow, come. I said no, under, and then you're just rushing under. Stupid fucking Russian people. Lord. I'm throwing a grenade. Planting. Hello. Bomb has been planted. Would you come? Flashback. Yeah, they would go. Got a Koopaly. Well. Short. Nice. Short. Ow. Get short. Behind. Oh. Nice! My god, that's how you do it, orange and yellow. That's how you do it. Fucking noob, man. Jeg gik bare ind og plantede og det der. Kan du godt blive orange? Vi skal bare droppe mig, fordi han er så noob. Orange bar. Simpel, må jeg få en AK? Der er orange. Ja, der var en fin runde, og jeg er virkelig tæt på at tage, så det må jeg ikke. Hvorfor skal orange være? Hvorfor er han AFK? Nu blev han mad. Han skulle lige sætte sin hacks på. Okay. Hun kan godt vinde ham. Sejt. Ah, she's up! Wow, orange. Orange! Really good at this game. I like the way you play. Han trykkede fedt. Kør så lige en deal, for så vinder vi. Det var helt fuld larmer, og så får vi simpelbomben. Seriøst, jeg flyver. Orange! Retard. Skal vi ikke bare kigge om? Jamen, jeg har jo prøvet! Og hvem sagde nej? Jeg sagde ikke nej. Hvad hed han? Hvad hedder han? Er det ikke ham der? Se det der, seriøst! Please. F1. Come on, orange! Jesus, we're gonna kick you, yellow. Nej, god idé. Vi står alle sammen med FK. Hvorfor? Nej, så taber vi. Så kommer de, og så skyder vi dem bare, når de kommer hen til os. Nummer 2. Tror på dig. Midt. Nej. Jeg har i hovedet, mand. Come on, please. Please, can you drop orange? Orange, please drop. Nej, han er her. Oh, orange, please drop. Orange, please drop. Thank you. Droid, you don't need a gun, you suck. Drop green. Just please. No. Come on, just buy it yourself. By yourself. Come on, guys. Two rounds. Don't push, yellow. Yellow, don't push. Just stay. Wait a minute. When it's, ten. No grenades. Yeah, 1-10, and then we push. Skal flash ud? Nej. 1-10. Så jeg nu tror lige, vi er gået. Orange, don't peek.
Ni ved, han vil gøre det. Rushing palace, rushing palace. Hvordan kan alle dø af ham? Oh my god, alright. Shhh. Hvad laver du? Ej, jeg dør. Nej. Det er tøj. Yeah, come on guys, please, please, fucking two rounds and you're just throwing them. I... Hvorfor ringer han nu? Så siger han fucking skal være med at ringe. Lører du med på rush B, fordi vi har rump i? Ej, ikke rush B. Vi har gået af i hver runde næsten. Come on, just go B, go B, go B, go B. Nej, vi taber. Nej, vi taber sgu da. Gå nu væk. Oh my god, one med. Hvilken våben havde du? Bare en fucking SSG. Don't peek, don't peek, don't peek, don't peek, don't peek. Yellow, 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 don't peek. Oh, can you just please go and listen to me? If you go out and die, you're stupid. Or you die. Look at that. You're so bad. Hallo, vi kan altså, hvis vi taber sikkert. Nej. What? Det lukker mit... CS lukker! Jeg prøver at redde dig. List! List! Så vinder den her. Ingen chance her. Åh. Sorry. Fucking please, orange and fucking yellow, you're so silver. Kan vi bare prøve at push ind på just one A. Round, yeah. So nej, push ind på B, vi sidder bare, så er vi i spawn. Det plejer vi at gøre, det gør vi ikke mere. Okay. Go B. Go B. Yellow, yellow, go B. No one, just go mid. Mid. Okay. Go mid, you suicide. Vi er sikker på, at der er en, der kommer. I hold under. Don't push to put. A navy. Nice. Jeg er plant. Ja. Yeah. Ja, yeah, bare plant. Vent, vent, vent. Nu. Nej, jeg holder ind. Nice. Nice. One dead, short. Nice, nice, nice. It's last shot, last shot. Don't peek, don't peek him. Don't peek him. Yeah, he's pushing, he's pushing. What the heck? Loop! Yes! Safe, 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 safe. Take, take. Yes! Feed him on. Tror han vi er dumme? Han siger vi skal save. Well? Han siger, vi skal save. Vi ved nok selv godt, at vi skal save. Ja. Okay, what are we going to do? Let's go A for one time and don't throw many grenades. Okay. Just stay, yeah, just stay and camp. Wait a little bit. Hello, please don't be FK. Oh, holy. Skal jeg... ikke peek. Ikke peek, kom. Åh, jeg blev nade. Nice. Okay. Get out, flash, get out. Flash your gun. Get out, get out. Jeg blev nade. Look, look. Jeg blev... Jeg er sikker på, at han ikke er bag det der hood nu. One dead, one dead. Den, den, den. Jeg brænder, ja. Hold sit. Ja. Hold, hold.
One behind. Behind, behind. Oh, for sure, all you. For sure. Nice, nice. One side, nice. Last, stairs, stairs. No scope. Oh, you live up. Oops. Pull bomb, pull bomb. Oh, hello, I just had one noob. Sir, I had. Spray control. Up. Orange, you have the best spray control ever. Yes, you like bottom frigger. Oh, det var jeg heller ikke. Oh, der var 200 competitive. What? What? Er de virkelig den her rank? Nummer 200. How can you be gold over master? How? What? Ham der orange. Ikke? Han har spillet 1000 timer. 1000 timer. Seriøst? Over 1000 timer. Så man. Nå, men jeg vil gerne sige tak fordi I så med. Husk at like og husk at subscribe. Så easy peasy. Og vi kan jo sindssygt meget. Så vi ses i næste video.